Wow, hvor kunne sådan en høj ovn blive varm. Alle så til, mens malmen langsomt smeltede. Smedens smil bredte sig. Du skal være smeden nu, dit smil skal brede dig. Sådan stille og roligt. Nej, stille og roligt. Okay, stille og roligt, mens jeg læser. Okay. Smedens smil bredte sig i takt med, at malmen blev blødere og blødere. Du skal kunne mærke, at det bliver blødere og blødere. Og dette her kunne blive til noget helt sær. Du egner dig godt i det. Du kan godt høre mig, det her, det er ikke godt, Job. Ja, ikke også.